den 16. november 2018, og jeg er lige stævnet ud fra Faaborg. Det er rigtig dejligt koldt i dag. Jeg har et reb i storsejlet. Der er godt nok ikke så meget vind. Det er en god beslutning at beholde reb i storsejlet, men jeg er dog anlagt, så hvis det kan gøres nemt og bekvemt, så gør jeg gerne det. Jeg skal rundt om Bjørnø i dag, og jeg glæder mig til det. Det bliver en rigtig dejlig tur, så det går nok. Og så har jeg kogt vand hjemmefra, eller fra havnen, så jeg kan få en kop kaffe også. Og madpakke er også med. Men det er en herlig dag, og solen er der indimellem. Nu er der lige gået en sky, men den er der. Og båden går bare strygende derudad, så det er skønt. Jeg håber, at lydkvaliteten den er god på det her, fordi jeg har investeret i en mikrofon, som ikke skulle være så vindfølsom. Den ser sådan her ud. Sådan en lille behåret sag her. Holder den op i vinden. Men ja, ellers så vil jeg vende tilbage igen, når jeg har vinden lidt mere med mig, fordi så har jeg også planlagt at fortælle nogle andre ting. Så er jeg tilbage igen. Og jeg har haft travlt med at udvide mit lokalkendskab her til farvandet nede omkring Faaborg. Men ikke på en måde, som jeg kan anbefale andre at gøre, fordi det var sådan, at jeg var ude at nærstudere Sletrøn, som er en grund, der ligger lige uden for marinaen. Det er den første røde bøje, og nu har jeg så fundet ud af, på hvilken side af den røde bøje man absolut ikke skal våge sig ind. Fordi jeg gik på grund simpelthen, og da det begynder at gå galt, der er jeg relativt langt over, og sådan noget, så tænker jeg, det er fedt, man kan komme langt derover og sådan noget, og så kan jeg sådan gå udenom den der Sletrøn der. Men så ser jeg så, at ekkoloddet, det bevæger sig den forkerte vej, og så tænker jeg, Og kort efter, så kommer der sådan et skrab, hører jeg og mærker jeg, fra underkanten af kølen, og så et skrab til, og jeg forsøger at dreje ud den vej, som jeg tror er væk fra grunden, men det viser sig at være lige ind mod midten, og da ekkoloddet er på det laveste, så viser det 1 meter. Så det var ikke så godt. Det må jeg sige, det er november måned, og det er koldt, og jeg er sådan til at pisse, hvordan fanden skal jeg komme ind her. Så jeg gjorde det, jeg kunne finde ud af, og jeg prøvede at få motoren ved hjælp af motoren, 17 hestekræfter, og få vredet grinten af og få den drejet i retning. Jeg kunne også godt dreje den lidt, og sådan, men den flyttede sig ikke rigtigt. Og sejlet var på den forkerte side, storsejlet, så jeg fik så ved hjælp af spillet, så fik jeg tvunget bomben over med sådan en preventer, en omvendt preventer. Fik den tvunget over, sådan, så jeg kunne få krænget den over til den rigtige side og få den til at spidse op i vinden med fokken også. Og det hjalp, altså det gav, når man begyndte at rykke sig en lille smule ind imellem, og sammen med lidt bølger, der kom. Og så var jeg ude og hoppe lidt på stævnen, eller prøve at rokke båden i takt med båden selv, og dønningerne også, og det tror jeg faktisk også gav lidt udslag, og så tilbage i cockpittet, og så i løbet af yderligere et par minutter der, så rykkede den sig sådan, bumpede 1,5 meter ad gangen, og stoppede op igen. Og så viste ekkoloddet 1,3, og så tænkte jeg, hold kæft, nu begynder jeg at sejle, og 1,4, 1,5, og så vidste jeg, så var jeg home free igen, fordi dybgangen er 1,7, så man skal ikke krænge ret meget, så er man i fuld fart, og så betyder det ikke noget, hvis man lige skraber bunden lidt. Og så gik jeg morderligt forsigtigt udenom den her ledegrund. Nu har jeg en rigtig, rigtig god grund til at være lidt forsigtig med den første røde kost der. Så har jeg lært det, håber jeg. Never again. Ja, den sejler så godt, at det kan den klare selv. Klodshalet forsejl. Og et rigtig stort sejl, og så sejler den sig selv. Og den går net tæt til vinden. Ja, så går det på læns tilbage mod Faaborg på sydsiden af Bjørnø. Men det er slet ikke det, vi skal snakke om. Fordi her på cockpitbænken, der har jeg nogle bøger liggende. Jeg har nemlig det sejlende søgemagasin, eller bogmagasin her. We Didn't Mean to Go to Sea af Arthur Ransom. Er en børnebog, som er verdensberømt i England,
og faktisk også populær mange andre steder. Jeg ved ikke, om den er oversat til dansk, men den er oversat til utrolig mange forskellige sprog. Og det er Swallows and Amazons, hedder den serie af bøger. Meget kort fortalt, så handler den om, at nogle børn, de sejler, har fået lov til af deres mor at sejle indenskærs, det vil sige ved flodmundingen af Harwich, mod at de ikke sejler ud på havet, altså ud i Nordsøen, med en stor dreng eller ung mand, der hedder Jim. De sejler så et par dage, og Jim han skal så ind og hente noget brændstof, fordi motoren den er løbet tør. Det er jo ikke så almindeligt at sejle en motor på det tidspunkt der, men han skal hente noget brændstof, så han tager jollen, og de ligger for anker, og så går det hverken værre eller bedre, når togen kommer, og det blæser op, og det eneste, de kan gøre, det er at sætte sejl, og så ender de i Holland. Utrolig god historie, og den er meget velfortalt også, når man er sejler, så alle sejlerdetaljerne er vidunderlige, navigationsdetaljerne. Så meget anbefalelsesværdigt. Og her der har vi så en anden bog, en jeg lige har købt her for nylig, der hedder Up the Creek, som jeg har gået og ventet på med stor fornøjelse. A Lifetime Spent Trying to be a Sailor af Tony James. Han har jo sejlet i alt, hvad der kan kravle og gå, og gjort det bedste for at lære sig kunsten at sejle, og hvad det vil sige at være en sømand. Det kan jeg jo rigtig godt genkende for mig selv. Alt, hvad der kan kravle og gå. Anything that floats. Så har vi Small Boat Sailing af Percy Blanford, og det er en sådan populær bog omkring sejle, og med en fin mirrorjolle på med fuld sejl, smiler og det hele. Percy Blanford, han er måske, hvis du er entusiast omkring små engelske både, så er han kendt for at have tegnet Lysanders 17. En lille undselig båd, men som faktisk er bygget i relativt stort antal. Rigtig mange af dem i krydsfiner, men sidenhen blev den så også produceret i glasfiber. Personligt synes jeg selv, at glasfiberversionen af den er en meget køn båd, men de falder meget forskelligt ud, så nogle af dem er nok det, man vil sige, at det er en båd, som en ejer måske holder af, men som andre ikke nødvendigvis synes er så skøn. Men Percy Blanford, han nød stor anerkendelse i sin samtid, og var en kendt konstruktør. Og så er der Roger Barnes' The Dinky Cruising Companion, som er bibelen for alle, der holder af nøjsom sejlads og det er med at tage på eventyr i små både. Hans film på YouTube, den bliver også meget varmt anbefalet. Det er simpelthen, det er bare guf, og man får sådan lyst til at få sig en åben jolle og tage på tur i sådan en. Til slut så vil jeg fortælle om 3 bøger, som betyder rigtig meget for mig. Hvis nogen spørger, hvad har du lavet i sæsonen 2018, Martin, så vil jeg sige, at jeg har været over Atlanten 3 gange. Og der har jeg først været med Francis Chichester i Alone Across the Atlantic, som er sådan lidt af en klassiker inden for genren. Synes jeg også en fantastisk bog, og hans historie i det hele taget er utrolig spændende. Jeg har også læst hans mere eller mindre selvbiografiske bog, The Lonely Sky and the Sea. Meget anbefalelsesværdigt. Og så er der Sailing into Solitude af Val Howells, og de deltog i den samme O-Star sejlads 1960. Og det var små både, de sejlede i, bortset fra Chichester, som sejlede i en 39-fods båd, så sejlede de andre altså i folkebåde og 4-25-fods både. Og det var The Observer, altså den britiske avis The Observer, der havde sponsoreret sejladsen. Val Howells bog, den er meget personlig, og meget stærk. Og det er lidt af en tur, han er ude på også.
Virkelig, altså den er virkelig læseværdig. Og så er der til sidst, så er der David Lewis, The Ship Would Not Travel Due West. Og titlen på bogen refererer til et rim fra Alice i Eventyrland. Og det er nok den mest fantastiske af alle de mange sejlerbøger, jeg har læst. Så i den rækkefølge vil jeg anbefale dem. Først Francis Chichester, derefter Val House, og så inde David Lewis som kronen på værket. Og det at læse omkring deres måde at navigere på den tid, hvor man meget bruger det, der man kalder dead reckoning, det synes jeg også er vildt fascinerende. Så dem vil jeg anbefale, hvis du er til at læse bøger på engelsk, så bare med at få fat i dem. Desværre mange af de bøger her ikke oversat til dansk, men så hjælper det lidt, hvis man kan læse dem på engelsk eller på tysk. Så lige et kig til solbeskinnet Bjørnø. Det må vi også lige have med. Så siger jeg tak for den her gang med kaffepause.